Hej og velkommen til Ruby Hører Stemmerne, menneske bag musikken, hvor jeg i dag har æren af at interviewe Ålen, også kendt som mand med de sygeste bars. Det er 3. episode i den her podcast-serie, hvor jeg interviewer musikere, fordi jeg godt kan lide at snakke med musikere, men jeg kan også godt lide at snakke med mennesker. Så vi kommer lidt ind på lidt forskelligt. Og det er... Ja, du spiller med DJ Static i Stål, og har spillet nogle koncerter og så videre. Men kan du ikke starte med lige at introducere dig selv sådan lige lavpraktisk? Jo, altså mit borgerlige navn det er Christian, og så rapper jeg under navnet Ålen. Og så har jeg, det første jeg udgav, det var, eller vi lavede noget nede i vognen, eller sammen med Kerim og Koli og sådan noget, der hedder Den Daglige Toast og sådan noget, der var jeg lige begyndt at rap. Og så, hvornår var det? Ja, hvornår fanden var det? Jeg så ringte til det der med års... Altså jeg var vel 25 eller sådan noget, før jeg begyndte at lave rapmusik selv, men har jo færdigt i hiphop-miljøet hele tiden, altid, du ved det... Fordi Kerim der, Søren Kerim, det er jo min barndomskammerat, vi har gået i parallelklasse sammen. Så vi gik i frikvartererne og diskuterede, du ved, hvem der var fedest, Mobb Deep eller Tupac og sådan noget, du ved, rigtig fedt. Ja, og så har jeg altid været gode homies med ham, og han har jo lavet hiphop siden altid, du ved, og så... Ja, jeg kan faktisk huske, at det var inde på den bar, der hedder Flintstones, der ligger over for Svalegangen i Rosenkrantz-gade. Der sagde han til mig på et tidspunkt, hvorfor fanden begynder du ikke også at lave rapmusik? Og hvor gammel er du nu? Nu er jeg 35. 35, det er en god alder. Ja, er det du også? Jeg er lige fyldt 36. Ja, okay, men du er 90'er? Ja, 89'er. Nå, du er 89'er, okay. Ja. Jamen, det er også kodtaget. Helt sikkert. Så du startede sådan lidt sent ud. Jeg starter sent meget. Hvordan fik du, altså var det dig selv, der fandt på Ålen, eller var der nogen, der gav dig navnet Ålen, og hvorfor hedder du Ålen? Ja, det er et pissegodt spørgsmål, og det var ikke mig selv, der fandt på det. Det var også Kerim. Han havde det der, Den Daglige Toast, det blev lavet på sådan en bordmikrofon op i hans etværelseslejlighed i Klostergade, som virkelig er lille. Den er lidt større end det her studie her, ja. Men pissehamrende hyggelig. Og så Kerim, han er jo dramatiker, så han indretter med sådan nogle, du ved, jadegrønne renæssancemøbler. Du ved, der var ikke én komfortabel plads i lejligheden. Men deroppe, så var der sådan en periode, hvor ham Lange og Koli og hvad hedder han, Kaiser, de gik og gav hinanden sådan nogle fjollede rapnavne, som du ved, for eksempel, jeg kan huske... Lange han blev kaldt Borkan, altså du ved, ordet Borkan bare udtalt på en bosnisk måde og sådan noget. Det var bare en periode, hvor der virkelig blev leget rigtig meget med navne. Ja. Og så på et eller andet tidspunkt lige der, da jeg var begyndt, så kan jeg bare huske, Kerim sagde, hvorfor Ålen, det er egentlig et fedt navn, hvorfor der er ikke nogen i vores klik, der hedder Ålen? og så sagde han, det kan du hedde, og så er jeg bare sådan, fuck, hvad skal man ellers hedde? Det er virkelig, ja, præcis. Det er svært at finde et navn, det kan også blive selvhøjtidligt og sådan noget, men jeg har fundet, eller jeg kalder også mig selv Young Bourgogne, men det er også det mest i spøg. Ja. Og hvad betyder det? Jamen det var, jeg kan godt lide Bourgogne-vin. Bourgogne-vin? Ja, okay, og så synes jeg, det lyder lidt flashy. Ja, og young, fordi at man er rapper. Ja, præcis. Ja, lige præcis. Og så, det første, jeg udgiver rigtigt, det er jo også sammen med Kerim og Martin Thun, Tryman Hunt. Det er det, der hedder Træmand Snør Ål. Ja, kan man høre det nogle steder? Ja, det kan man. Det er på Spotify. Og andre steder, streamingtjenester formoder jeg også, så det kan man godt. Ja, fedt. Altså da du var barn, hvad for en rolle havde musik ligesom for dig? Jamen altså, jeg har altid hørt rigtig meget musik. Jeg sad også og overspillede ting til bånd og sådan noget, men altså ikke, mens jeg var helt ung. Og så blev jeg bare bidt af hiphop, lige så snart jeg blev gammel nok til ligesom at hvad skal man sige, der var identitetsdannelsen begynder, hvis det er jo ikke noget, jeg er klog på at bør udtale mig om, men der omkring, hvor man begynder ligesom enten bevidst eller underbevidst at træffe nogle beslutninger om, hvad man godt kan lide, altså hvor man differentierer sig bare fra hvad skal man sige, sådan, hvad hedder det nu? Altså der hvor man begynder at få en identitet. Ja. Og det var Eminem, jeg blev rigtig optaget af til at begynde med. Same. Ja, fordi det spillede bare i radioen, og det var kæmpe Eminem-fan, og så efter det, så fordyber man sig mere og mere i det, og finder nogle mere obskure kunstnere, og ligesom udvikler sin smag, og bliver, altså ligesom mange andre hiphopper, jeg formoder, du måske også har på samme måde, så bliver det bare 100% identiteten, og det var baggy bukser, og altså Kalkani og South Pole, og det helt Echo Unlimited, det hele. Det er lidt sjovt, fordi at jeg var... Altså, jeg gik sådan i hiphop-tøj i folkeskolen, sådan slutning af folkeskolen, sådan med durag og matchende cap med skoene og sådan noget. Stærkt. Men senere hen blev jeg så metaller.
Okay. Så det er faktisk inden for de sidste 8 år, at jeg er begyndt at gå ned i rap og hiphop igen. Ja. Så jeg er sådan lidt interesseret i, fordi nu ved jeg rigtig meget om metal, men jeg ved ikke så meget om hiphop og rap. Men nu nævner du fandt nogle obskure kunstnere. Kan du nævne nogen, som for eksempel nogen, du sådan overspillede på bånd og sådan noget, nogle lidt obskure? Jamen, jeg sad ikke og spillede. Altså det der med at overspole til bånd, det var før jeg begyndte at høre hiphop. Altså okay. Det var mens jeg var helt lille. Så det var sådan noget Absolute Music. Ja, lige præcis. Ja, det gør jeg også. Så jeg tror også mere, det var det der med, at dengang der kunne du ikke på samme måde vælge, hvad for nogle numre du gerne ville høre. Du var nødt til ligesom at pille nogle af dem ud fra CD'erne, og så var det også bare som et legetøj. Det var sjovt, at man kunne gøre det. Ja, helt sikkert. Så det var ikke sådan, at jeg var direkte mixtape DJ der allerede den alder der. Nej, okay. Men så du var en 11-12 år eller sådan noget, da du begyndte at høre Eminem, eller hvor gammel var du? Ja, giver det ikke meget god mening. Altså, det er jo der omkring det udkommer. Jeg er 90'er, jeg gør. Ja. Og det er vel i starten af 0'erne, han er i hvert fald sådan bryder igennem i radio og sådan noget. Ja. Så ja, det synes jeg lyder rigtigt. Ja. Og så var det jo, så kom den periode, som var en fucking underlig periode i den her, du ved, udgivelsen af musik har jo ændret sig helt vildt meget efter computeren er kommet frem. Og jeg ved, du også kan huske Winamix og LimeWire og sådan noget. Og hvor man nogle gange så downloader man en Eminem-sang, og så viste det sig bare at være hardcore porno. Og på den måde, der var der, altså det vil sige, man har også meget af det sådan udgivende musik, som bliver leaget fra forskellige steder, det man har hørt meget, fordi at det kunne man ligesom finde der, og så kan man jo eksperimentere med at hente en masse forskellige ting ned. Og så bliver jeg sindssygt bitter Mobb Deep og gik ned i Fona og bestilte alle deres CD'er hjem, fordi dem havde de jo ikke lige stående, så jeg har alle deres CD'er, inklusive den første, den de lavede, det de var 17 år gamle, nu kan jeg fandme ikke lige huske, hvad den hedder. Den er ikke særlig god. Nej. Men du har den. Jeg har den, ja. Fedt. Og jeg har den stadig, du ved, det er så dumt at begynde at samle på CD'er, men det kunne man jo ikke vide dengang. Men der er nogen, der siger, det er på vej tilbage. Altså jeg har haft en samling på 1000 CD'er og 1000 LP'er. Men er det noget, du stadig gør i, altså sådan fysiske medier? Nej, overhovedet ikke. Nej, du slet ikke. Eller streamer bare? Ja, jeg streamer bare. Eller jeg kan godt, altså LP'er, der er nogle enkelte LP'er. Jeg har jo anskaffet mig en LP-afspiller, også mest fordi, at jeg selv er udkommet på LP, hvilket jeg synes var lidt sejt. Det er bare et hiphop-produkt for mig. Ja. Jeg ved godt, at det er, altså man jo også bruger LP'er i... Gør man egentlig metal? Kan de rigtig meget i metal. Ja, okay. Ja. Jeg skulle lige til at stille et dumt spørgsmål om du ved, sådan en nål, den godt kan klare så meget vrede. Ja, det tror jeg, den er ligeglad med. Ja, okay, klart. Ja, okay, nålen er altid ligeglad, det skal man lige huske på. Men ja, lige præcis. Nej, så det gør jeg der er nogle enkelte fede, jeg kan rigtig godt lide alt over, som du ved, Kalallan laver over i center og sådan noget. Hver gang der er noget af det, der kommer på vinyl, så prøver jeg også at anskaffe mig det. Fedt. Men det er slet ikke sådan, jeg har en samlemani med det, slet ikke. Nej, ikke ligesom mig. Men jeg kan forestille mig, at det fylder lidt derhjemme. Det fylder rigtig meget, ja, og det er tungt, når man skal flytte. Ja, lige præcis. Ja. Hvad hedder det? Ja, Static, han har sindssygt mange LP'er nede i sit studie. Ja. Og det er jo en bygning, der er ved at blive nedlagt, så bliver de så flyttet lige over på den anden side af gaden. Men hver gang jeg tænker på det der med at skulle flytte så mange LP'er, det er jo helt vanvittigt. Ja, jeg flyttede engang for en kammerat, som han havde sådan måske 3-4 gange så mange LP'er som mig. Og han kunne ikke selv hjælpe, fordi at han havde nogle problemer. Ja. Så det var bare, det var fucking hårdt. Ja, det tror jeg så det misunder jeg dig ikke for, at de skal til at flytte det, hvis du skal hjælpe der. Nej, men jeg skal også lige finde på en god undskyldning. Eller lige opdægte et lille hekseskud i ryggen, eller sådan noget på den dag der. Men nu nævner du DJ Static, som du har Stål med. Hvordan hookede du op med ham? Jamen, det starter egentlig med Static, han er ved, at ved siden af vores plade, så er vi at lave sin egen plade, som er, jeg ved ikke om du kan huske, han lavede en plade, der hedder Rolig under pres, hvor han producerer en masse numre, og så bestemmer han ligesom, hvilke fede rapper, både household names og også obskure navne, som sætter dem sammen til tracks. Sådan en plade er han ved at lave igen nu, hvor han det seneste dogme det er, at der må ikke være genganger af rapper fra tidligere. Ja. Og det er jo et pissefedt, det skal man glæde sig til, det udkommer. Der er udkommet et nummer med Johnson allerede, og jeg tror han begynder at sådan udgive dem drypvis nu her. Men der vil han have Maja Karim på, han kunne rigtig godt lide Trammans Snøvl også. Og der vil han have Maja Karim på til track, og så var vi nede hos ham og lave det. Og så tror jeg bare, vi snakkede lidt frem og tilbage, og
kan jeg huske, han tog fat i mig en aften nede på Train til sådan noget støttekoncert for Palæstina. Og så jeg sådan, skulle man lave en plade sammen med Ålen? Og jeg var sådan, ja, men det synes jeg faktisk, det føler jeg er en god idé, det der. Ja, helt sikkert. og så er vi bare startet ud stille og roligt, og vi tager det totalt stille og roligt. Det har også været sådan noget. Den har været i gang i rigtig lang tid. Den begynder også at presse på med at skulle udgives. Det skal den virkelig. Men ja, vi tager det bare sådan stille og roligt. Ja, fordi at altså, du har ikke udgivet noget til at man kan høre sådan med stål endnu, vel? Nej. Og det er jo den plade, I så arbejder på. Ja. Og så har du lavet nogle sange med Karim og Bogfinkevej. Yes. Er der andre, du har lavet sange med, man kan lytte? Ja, men det er der hvad hedder det, Milo og Beans, de har sådan en producer-duo, der hedder Moonwalkers. Ja. Som udgiver en plade, der hedder Blodmånen, som er super fed, hvor der er en masse, altså alle mine bedste venner, de rapper på den her. Ja. Og den er mega, mega fed, men der har jeg også et nummer på, det var den første single, der droppede fra det, den hedder Retvinkel. Fedt. Ja, og den kan man godt finde på Spotify og sådan noget. Ja, helt sikkert. Skal man gøre? Ja, det skal man nemlig, fordi at jeg var sådan, altså nu så jeg der varme op for Bogfinkevej, de der torsdage der, hvor de spillede ned foran Musikhuset. Og jeg havde godt hørt om Ålen før, fordi at Nick Danner, Ja. som jeg også kender, som en af dine barndomsvenner. Ja, kæmpe god ham. Ja, skud til ham. Ja, skud til Danner. Ja. Og så var jeg sådan, okay, Stål, okay, DJ Static. Jeg vidste godt, hvem DJ Static var, men jeg har aldrig rigtig sådan lyttet til ham. Igen, jeg er metalhoved, jeg ved ikke noget om hiphop eller rap, men det synes jeg bare, det var fucking fedt. Det var, nice. Det var virkelig, det skal man virkelig tjekke ud. Og så har spillet I også Volume Village med Solkur. Yes. Også var super fedt. Og rigtig glad for, at I spillede, Pineapple Breeze. Ja. Ja, det var fedt. Det er en fucking banger fra Karims album. Yes. Og det var oplagt, fordi Loke jo også, altså Solkur, det er Loke for lige præcis. album. Også fantastisk rapper. Fantastisk rapper. Måske den groveste overhovedet lige nu og i lang tid. Det tror jeg faktisk godt, jeg vil lægge hovedet på bloggen med at sige. Ja. Rimelig meget yndlingsrapper. Ja. Og så spiller I, nu når det her afsnit så ikke lige er kommet ud før det, men I spiller også på fredag sammen med PDB og Henrik Kass. Ja. Har I andre shows ude i fremtiden? Vi har, vi varmer op for Pede der på Vauxhall den 7. og så spiller 7. november. 7. november, ja. Og så han afslutter sin tur på Pumpehuset, det gør han altid. Pumpehuset. Ja, lige præcis. Og han holder nogle fucking crazy koncerter, ham der. Men der varmer vi også op over på Pumpehuset, og det glæder jeg mig også helt meget til, fordi det er et fedt sted. Jeg spillede derovre, jeg varmede op for, eller du ved, Benny the Butcher spillede derovre. Okay, men det er en kæmpe stor amerikansk Griselda-rapper, og det var lidt et scoop. Nu kender jeg så ham, der arrangerede det. Yeah. Men der var jeg var med op 20 minutter, og så kom Kaleren 20 minutter, og så kom Loke 20 minutter som opvarmning. Og så Benny the Butcher, ligesom de altid har de der amerikanske rapper, så har de også selv sådan 5 warm-up acts med. I trust no one, men her er lige 5 af mine homies. Lige præcis. Så ja, det blev en lang aften, men det var svedigt, og Pumpehuset er et fucking fedt sted. Det er rigtig fedt. Der har jeg været til rigtig mange koncerter. Ja, det kunne godt forestille mig. Det er et rigtig fedt sted. Ja, men der var vi oppe på Pede den 22. november, og det ved jeg ikke, om det her det når at komme der. Ja, hvis jeg er hurtig. Ja, ingen stress. Og ellers så er der ikke sådan det helt store i bogen, men jeg kan garantere for, at der kommer noget i bogen. Ja. Vi er ved at planlægge noget. Det er bare ikke lige noget, jeg lige har nogle datoer på. Så der skal nok komme noget. Men man kan følge dig på Instagram under hvad? Ola Stål. Ola Stål. Ja, med 5 A'er. Med 5 A'er, ja. Jeg smider det ned i en kommentar, så man lige kan følge med. Fedt. For jeg synes virkelig, at man skal være ops på den der plade, der du laver med DJ Static, altså Stålpladen. Ja. Den glæder mig sygt meget til, og den kommer også på vinyl. Ja, det gør den, men det gør den nok ikke lige med det samme. Jeg tror, vi gør ligesom andre, der har gjort sådan noget med at udgive den, og så arbejde på at få den på vinyl efterfølgende. Ja, hvad med CD? Det tvivler jeg meget på. Fuck. Det kunne være fedt, ellers så brænder jeg ind til dig. Det må du meget gerne. Du hører Eminem som ung. Ja. Var der nogen af hans tekster, der sådan tiltalte dig meget, eller var det mere bare sådan, det lød fedt?
Var der ligesom noget, sådan, hvor du sådan kunne genkende noget, eller hvordan var det? Jeg tror, jeg synes, at tekster var mega fede, punktum. Og der er så helt sikkert noget vrede, der tiltalte mig, og på den måde, så bliver han jo også bare på en eller anden måde for mig, fordi han er det ligesom det første hiphop, man bliver introduceret for. Så det, som hiphoppen kan generelt, det bliver han den første eksponent for i min hiphop-hobby, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Men det, som altid har tiltalt mig rigtig meget, det er sådan nogle, han har sådan nogle vanvittige rimstrukturer. Ja. Hvad fanden, altså han siger sådan noget på et nummer der hedder Think About Hollywood, der siger han: Imagine going from being a no one to seeing everything blow up, and all you did was just grow up and seeing. Og du ved, det er måske ikke altså du ved, man kan diskutere om det er det sejeste at sige, men den der rimstruktur, den måde stavelserne, de er fuldstændig symmetrisk rimer, og så lige bytter plads på et tidspunkt og sådan noget, det har jeg været helt vildt fascineret af. Og det synes jeg han gør mange gange, især på de første 3 plader der. Jeg faldet lidt af på den efterfølgende, ligesom alle originale Eminem-fans. Jeg ved ikke om der er nogen der er fulgt med over fra Slim Shady LP, Marshall Mathers LP og Eminem Show over til det nye han laver nu her. Ikke at der er noget galt med det. Nej. Men det er noget helt, jeg synes bare det er en helt anden genre der er nogen der argumenterer for at hans eftermæle ville have været endnu syre, hvis han var død på det der badeværelsesgulv der før Encore-pladen kommer ud. Men jeg er ikke en af dem. Shit. Ja. Ej, fuck det. Folk skal ikke dø. Nej, folk skal fucking ikke dø overhovedet. Det er rigtigt. Så du nævner noget vrede. Ja. Hvordan var din opvækst? Det er et godt spørgsmål. Den er ikke sådan, noget videre interessant. Nej. Skilte forældre, men de boede sådan relativt tæt på hinanden, og forstår du hvad jeg mener? Det er bare gængs dansker shit, hvis du forstår. Ja, helt sikkert. Og du ved, og så, du ved, jeg ved ikke om det er på grund af hiphop, men du ved, bliver lidt uinteresseret i skolen. Og interesseret i nogle dumme ting uden for skolen og sådan noget. Ikke noget kriminelt eller noget som helst, men du ved, sådan lidt en rød type. Okay. Så var du glad for at gå i skole? Ikke specielt. Nej. Eller det var ikke sådan jeg havde det. Jeg synes det var sjovt at gå i skole. Jeg kunne bare holde aldrig min kæft, da jeg blev sendt uden for døren 3 gange om dagen, og jeg ødelagde det lidt for nogle af mine klassekammerater nu, når jeg tænker tilbage på det. Men jeg hyggede mig. Altså du ved, jeg synes det var grineren at snakke med gutterne og sådan noget, men jeg er fucking ligeglad med undervisning. Hvad lavede du efter folkeskolen? Jamen så tog jeg på en efterskole, hvor jeg også der blev sendt hjem fra 3 gange en uge af gangen. Mine forældre de betalte for den der fucking efterskole. Ja, det var lidt dumt. Og så kom jeg på HHX Handelsgymnasiet, hvilket er dumt, fordi jeg interesserer mig sindssygt meget for, eller ikke sindssygt meget, jeg interesserer mig for litteratur, og jeg kan godt lide kunst og sådan noget. Og historie og sådan noget, det er jeg fascineret af. Og også efterfølgende har jeg læst nordisk op på, altså det er den uddannelse, der egentlig hedder dansk, den bliver bare kaldt nordisk sprog og litteratur op på Aarhus Universitet. Så du ved, på den måde så er det jo helt på hovedet, at jeg tog HHX, men det er også fordi, jeg bare fucking ligeglad dengang. Der tænker jeg bare, du ved, make money, du ved, get money. Jeg tror de færreste sådan ud af, når de lige kommer ud af eller folkeskolen eller efterskole, de tænker sådan, nu gik jeg selv på STX bare for, og så tog jeg fransk A-niveau, fordi jeg havde fransk i folkeskolen. Fucking havde det. Men det var også bare sådan, jeg skulle lave et eller andet. Jeg fik det bare det skulle bare overstås. Så tror jeg, der er mange, der har det der i den periode der. Ja, lige præcis. Hvad laver du i dag, udover at rap? Så arbejder jeg i en webshop, hvor vi sælger lokummer på nettet. Fedt. Skide godt. Lige præcis. Lige præcis. Bogstaveligt talt. Lige til at lukke op og skide i af vores slogan. Og det hygger du dig med? Ja, det er sgu fint. Det synes jeg er rigtig fint. Det synes jeg. Der er ligesom noget at lave, og det er fedt at være med i en virksomhed, som du ved, kan vokse og vækste og sådan noget. Helt sikkert. Bare lige for at bruge et af de der 4 ord. Vækste. Vækste. Det er man glad for. Ja, lige præcis. Men jo, det er mit arbejdsliv, og så har jeg den her hobby her med hiphop. Ja. Hvad inspirerer dig, når du skal skrive tekster? Fordi jeg har lagt mærke til, at dine tekster er ret vilde, og ret sådan, det er bare nogle fede bars. Ja, god stil, Så hvad så når du skal sidde ned og ligesom at lave
lave en sang? Altså hører du beatet, og så skriver du en tekst til, eller går du sådan og arbejder på nogle tekster, som så kan passe til et beat, eller hvordan fungerer det? Det er faktisk et meget godt spørgsmål, fordi det har sådan lidt ændret sig løbende, og især måske her på det sidste, men i en lang periode, der har jeg gjort det, at og det er også, jeg har været meget rimefixeret, du ved, også med at lave et lille callback til det der med noget af det, jeg sætter pris på ved Eminem, men så har jeg gået i perioder, og så har jeg prøvet at dobbeltrime på, altså ved, i mit notesdokument, og dobbeltrime på, forstår du hvad jeg mener, socialdemokrater, og så har jeg 10 rim på det, og så en klynge af rim, og så sætter man sig ned til et beat og prøver at få det til at passe, og det kan nogle gange være meget fedt, men nogle gange så er der bare et eller andet med fordelingen af stavelserne i de der lange ord, som gør, at det måske ikke passer så godt til et beat, så det er ikke lige så versatilt, når man så er nede i studiet. Nej. Men her på det sidste, så er jeg begyndt at, altså jeg har stadig nogle gange, når jeg kommer i tanker med dobbelt, det er også noget, jeg synes, der er sjovt ved at lave hiphopmusik, det er, at nogle gange så, du ved, wow, de der 2 ord, de rimer, det griner om. Ja. Hvordan det sproget på den måde også skal være et puslespil. Ja, så man leger med sproget og med ordene og sådan lige præcis, men også, at man hele tiden har et øje åbent, eller hvad skal man sige, et øre åbent mod, om der er, altså hører man et interessant ord, så kører det lige igennem maskinen hurtigt, og så det synes jeg er grineren, men nu er det mere sådan noget, hvor jeg sætter mig ned til beatet, og så prøver jeg at lade mig inspirere, og så kan det være, at man nogle gange lige har en enkelt fra notesblokken, der lige skal med, eller sådan noget. Ja. Og og det giver sådan lidt mere hvad skal man sige, altså så man lidt mere du ved, en touch med beatet, hvis man kan sige det på den der måde. Ja, helt sikkert. Ja. Har du sådan et budskab i dine tekster, eller er det sådan personlige tekster, eller hvor ligger det henne? Ja, men altså, det er noget, jeg virkelig har studset meget over selv, fordi du ved, jeg ved det sgu ikke, eller jo, jeg har formodninger om det, men du ved, den måde, jeg synes, at det er interessant at lave hiphopmusik på, det er virkelig, at jeg plejer at beskrive det, jeg laver som en form for tableauer, du ved, ligesom i kunst, så er der et billede her, og så er der et billede her, og så er der et billede her, og så på en eller anden måde, så begynder de at passe sammen, hvis man gør det ordentligt, og forstår du, hvad jeg mener, og så er det den måde, det er ligesom det fortolkningsmateriale, man har til at forholde sig til den kunstner, der taler her. Og nogle gange så skriver jeg noget, fordi at jeg synes det lyder fedt, og fordi at jeg kan mærke, at det ene det bærer mig hen til det næste sted, men det er først efterfølgende jeg sådan stusser over om hvad fanden er det egentlig jeg har sagt. Og det synes jeg sgu er skægt nok, fordi du ved, så det er også en måde sådan at blive lidt klogere på, hvad der foregår inde i det indre, ikke? Altså ikke så meget hjertet måske som inde i reptilhjernen, eller i hvert fald i underbevidstheden. Det kan nogle gange gå i forskellige retninger, og nogle gange laver vi tracks, der handler om noget, men det er ikke sådan, jeg sætter mig ned og laver et nummer om en brødrester eller en kop kaffe, ligesom, altså du forstår, hvad jeg mener? Så. Ja, min nye sang, den handler om at vape. Fuck, hvor fedt, det er også det er topical, det der. Nej, men altså, du ved, altså, det var fordi, at jeg havde en rap-mentor, Kasper Clausen, og så skulle vi lave en sang, og så var jeg, okay, jeg laver en sang om at vape, fordi så skulle jeg lære sådan med flow og sådan noget, for det er jeg ikke så god til. Ja. Jeg plejer at skrive meget dybe tekster, og sådan meget sådan om psykisk sygdom og depression og skizofreni og sådan noget. Fedt. Men det er også meget sjovt sådan at skrive tekster om sådan noget banalt, noget, du ved, sådan, altså, den hedder nikotinhunger. Ja. Hvad hedder det? Og det kan jo også ligesom være katalysator for at skabe et eller andet. For jeg føler også nogle gange, i hvert fald for mig selv, så skal man også bare have noget ud. Ja, helt klart. Nu sidder vi hernede på skolen, når vi har skriveøvelser, så har vi sådan måske 10 minutter nogle gange, hvor vi bare tømmer hjernen. Ja. Bare skriver om hvad som helst, og du må ikke stoppe. Ja, Pomodoro det kalder man det i hvert fald også, den der skriveøvelse. Så det kan godt være. Ja, det ved jeg ikke. Jeg får bare at vide, tøm hjernen, okay, fint. Ja. Så om det handler om en brødrist, eller om det handler om selvmord, altså jeg føler også nogle gange, at det ligesom det skaber mere plads til at udvikle sig også. Helt klart. Og jeg synes også, at musik skal kunne begge dele, og jeg ved ikke, om jeg fik det til at lyde, som om jeg synes, det var negativt at skrive tracks om enkelte ting, fordi det mener jeg overhovedet ikke, og det er også noget, jeg godt kan blive bedre til, fordi det er man simpelthen nødt til, altså for at lave rigtig god musik, så skal man også kunne holde sig til et emne og snakke om det på nogle interessante måder. Men jeg er helt enig i det der med, at det kan også være en måde at lave noget andet på, og det er jo ikke, det er jo pisse vigtigt, det der med at skrive om skizofreni og de ting, du nævner der, det er jo super vigtigt, og især for nogen, der ligesom har haft det inde på livet. Ja. Det er jo bare 100% altid interessant, men det er også tungt, og også for dig, kan jeg forestille mig, forstår du, hvad jeg mener, at det er også, altså, det skal være sjovt og interessant og uforudsigeligt at lave musik, og jeg synes, man skal netop aldrig nogensinde sådan lukke nogen gader ned, og ikke gå ned ad dem og sådan noget overhovedet. Præcis.
Det er jeg meget enig i. Og ved det, selvom mit shit kan også godt være lidt dark nogle gange, men jeg kan også godt lide at putte noget humor ind, eller prøver i hvert fald på det. Fordi at der skal ligesom nogle gange skal der bare være balance i tingene, ikke? Og der skal være lidt af det sure, lidt af det søde. Fuldstændig. Hvad handlede din første rap om? Nu tænker jeg ikke umiddelbart ikke noget, der er udgivet, men sådan hvis du kan huske sådan første gang, hvor du sådan skrev en rap-tekst, hvad handlede den om? Det kan jeg sgu ikke huske. Jeg tror, den handlede om Højbjerg måske. Jeg ved det ikke. Det var lokal patriotisme. Så sådan noget i den stil. Og så var det jo ikke super prangende. det er aldrig, når man starter. Nej, det er jo det. Altså, man skal starte et sted, ikke? Det er jo lige præcis det, men det tror jeg, den handlede om Højbjerg. Ja. Fedt. Ja, nede i Kerims mors kælder ude i Mårslet. Det var grineren. Sådan. Good times. Good times, ja. Så ja, vi er kommet lidt rundt omkring. Må jeg spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Det er fordi, jeg synes, at jeg synes tit, man hører den der pipeline fra hiphop til heavy metal. Altså, det er i hvert fald, jeg har set det før, det der med, at der er nogle rapper, eller hiphop interesserede også, der også bliver interesseret af heavy metal, og en af mine absolut yndlingsrapper også, Marwan, han er jo forsanger i Sort Handske, og skriver nogle helt fabelagtige tekster i det der format der. Men altså, hvordan er det, det kan også være et svært spørgsmål, hvorfor er de så beslægtede, de to genrer? Og hvis de overhovedet er det? Godt spørgsmål. Er det også vrede? Jeg tror jo, der er sådan noget kant og noget vrede i det, fordi at jeg var meget sådan, altså Eminem, det der snakkede til mig ved Eminem, det var, jeg tror, der var vreden også, og det der med, at der var sådan in your face, og så kan jeg huske, at jeg købte LOC's Inkarneret på Blå Mandag, på CD, nede i Støvstudie med et gavekort, jeg havde fået fra naboen. Det var dengang CD'er kostede 150 kroner. Så købte jeg lige den. Og det var også, sådan meget sådan tungt og lidt dystert også, og så bare mega fedt. Sindssygt plade. Ja, mega fed plade. Så begyndte jeg sådan at høre Slipknot. Og nu metal og Limp Bizkit og Korn og sådan startede sådan i det bløde, ikke? Og så udviklede det sig til, at jeg har hørt alle genrer inden for metal. Og der er mange. Der er fucking mange, og der er mange subgenrer også. Så jeg tror, men jeg tror også lidt, det går sådan lidt hånd i hånd med det der med at være interesseret i hiphop og metal, føler jeg i hvert fald. Der er også mange rapper, som inkorporerer metal. Altså der er de her, jeg ved ikke om du kender City Morgue. Nej, det siger jeg ikke. Man kan kalde det for trap metal. Okay. Hvor det sådan er, altså basically metalgitar og så med trap beat indover. Okay. Og så skriger de og rapper. Det lyder fedt. Det er fucking fedt. Jeg har også 2 sange på min første EP, som er, hvor der er sådan en rigtig tung metalgitar. Okay. Og det fungerer rigtig godt. Nice. Var det spillet, eller er det samlet, det guitar der? Det startede med et sample, og så jeg mener Tim Alvin, han spillede guitar med nogle af, hvor vi lavede om til guitar. Okay. Og så havde vi Orhan på sitar på en af sangene, som også spiller i Sortenmuld og Efterklang og Søren Hus og sådan noget. Okay. Han er Danmarks bedste til at spille sitar, fik jeg at vide. Okay. Det er vildt, hvad de kan, nogen. Altså dem der kan spille rigtige instrumenter. Jeg bliver også altid duberet, når jeg er nede i... Nogle gange, så har jeg stadig været nede til en, der hedder Nikolaj Absalon nede i rummet. Det ligger nede ved Lydhavnen. Og han er sådan en type, der også bare kan sætte sig ved et klaver. Han hører et nummer, så kan han sætte sig ind til et hvilket som helst instrument og spille noget. Og der plejer jeg at sige, det er lidt noget andet, end at kunne skrive dobbeltrim om, om cheferhunden, eller fuck politiet-agtigt, forstår du, hvad jeg mener? Det er lidt mere raffineret, og lidt mere en rigtig skill, kan man sige, men... Ja, jeg vil ikke sige, at det er mere rigtigt. Men det er en skill. Det er en anderledes skill. Fordi det er ikke alle, der bare kan sidde og lave dobbeltrim på chefer og fuck politiet. Ja, det er selvfølgelig rigtig nok. Det er mere håndarbejde, så, eller et håndværk hedder det her. Ja. Nej, man skal heller ikke sætte sit lys under en skæppe. Det er også godt at kunne sige interessante ting, hvis man kan det. Der er dobbeltrimer. Der er dobbeltrimer, ja. De skal have dobbeltrim. Ja, så du kan ikke spille nogen instrumenter? Nej, overhovedet ikke. Nej, det kan jeg. Jeg gik til klaver 8 gange. Ja.
Jamen, sådan har jeg det også. Og så gad jeg ikke mere. Nej, jeg har også gået en lille smule til klaver, en lille smule til guitar, en lille smule til trommer og sådan noget. Men jeg gad ikke, du ved, jeg var interesseret i musik, men du ved, jeg tror bare ikke, jeg havde koncentrationen til at lære et instrument. Nej, det er også noget, man skal sådan have ind med, jeg tror, når sådan 3 år, der skal man bare have et eller andet instrument i hånden, og så kører den. Ja, lige præcis. Hjem med klaver måske. Det hjælper i hvert fald. Men det klaver, ikke... så kan du sådan, altså jeg føler sådan lidt klaver, det er the basic, og det kan udvikle sig til alt. Ja, det giver god mening. Og det samme med, jeg føler også lidt guitar. Altså hvis du kan spille guitar, kan du også spille bass og sådan noget. Ja, det er rigtigt. Ja. Så har du selv lavet beats? Aldrig. Slet ikke. Og jeg har stadigvæk problemer med, når jeg er alene nede i studiet og åbner et Logic-projekt op. Jeg har begyndt at finde ud af det nu, du ved. Men altså, jeg er fucking ignorant, hvad det der angår. Det er både til at begynde med, så det er fordi, altså, det ved jeg ikke. Jeg kommer ikke til at kunne lave beats. Eller det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, fordi... Altså, jeg har ikke anlæg for sådan noget med, du ved, det der computer noget, og jeg er bare så meget inde i mit hoved hele tiden, du ved. Der flyver bogstaver rundt inde i mit hoved. Ikke sådan, at det ikke er gummitartanagtigt, men forstår du, hvad jeg mener? Hele tiden ord, tænker hele tiden i ord, og bare så, altså, på en eller anden måde fokuseret på det tekstuelle ved tekstskrivningen og rap-delen af det, så det er virkelig slet ikke noget, jeg kan se for mig skulle ske. Til gengæld så skal jeg lære at kunne indspille mig selv og åbne et Logic-projekt. Og jeg er også ved at være der, men det har været lang tid under opsejling, må man sige. Så du har altid, altså nu laver du med DJ Static og sådan noget, så har du altid været homies, der sådan har, jeg har det her beat her, vil du ikke rap ind over det, eller hvordan har det været? Ja, det har det 100%. 100%. Gode homies. Ja, gode homies, som også laver fede beats, ikke? Ja. Og det har det netop. Og så har det også været sådan noget med, så har der været en periode, hvor der bare var... Jeg har også nogle homies, for eksempel, du ved, Beans og Milo der, som har sådan en vault, kalder de det, du ved, som bare sådan en kæmpe mappe fyldt med beats, og så hvis man gerne vil lave noget en dag, så sætter man sig ned og leder efter et eller andet, og så finder man noget fedt, og så laver man det, og så nu er der kommet så lidt mere interesse, hvor der er flere, der er københavnske producer og sådan noget, der også spørger, om jeg er klar på at lave noget sammen med dem, hvilket jeg er. Og det er jo super privilegeret at have den mulighed. Men det er lidt sjovt det der med, at det gik fra, at man tjekkede ikke beats vel, fordi at homies havde altid nogle beats, de havde til overs, som man kunne øve sig på, for at sige det på den måde. Dengang der tænkte man jo ikke, det var en øver, der tænkte man, det bliver banger og run. Ja, præcis. Men det er jo bare en proces til at, ligesom at blive bedre og finde, finde frem til sin lyd. Ja, altså jeg laver selv beats, meget sample-baseret. Ja. Altså køber sample packs og sådan noget, og så bygger et beat ud af det. Så det er ikke fordi det er sådan, at det er sådan mest originale, men jeg føler selv, at jeg har et godt øre for, hvad der lyder godt og hvad der ikke lyder godt. Ja. Og der har jeg også bare fucking mange beats liggende, og det er sådan, det er mega fedt at have den der vault der, som du snakker om, og bare kan tage ud af den. Det er virkelig virkelig nice. Og så fordi jeg godt kan lide at lave tingene selv, så rapper jeg også, og jeg er ikke den bedste rapper endnu, ja. Men teksterne og musikken er der. Så skal flowet lige komme. Og de kommer. Ja. Og jeg synes, det er fucking fedt det der. Man kalder det auteur i film, ikke? Altså dem der både laver du skriver rappen, du laver beatsene, du lægger flowet, du laver hooket, forstår du, hvad jeg mener? Det er noget helt andet. Det er jo det Kanye og hvad er der, altså du ved, jeg synes der er noget helt unikt ved de kunstnere, der kan det hele, fordi du får også bare en kreativ kontrol, som selvfølgelig er fuldt, altså som du ikke kan få på andre måder. Fuldstændig. Og det synes jeg er mega cool, helt vildt cool. Og igen, det er ikke noget jeg kan se for mig selv, men jeg synes bare at det er den mest sådan ambitiøse og cooleste måde at være musiker på, eller være hiphop rapper på, hvis man kan sige det på den måde. Selvom det jo selvfølgelig er svært. Og det kræver også bare, du ved, vision og selvfølgelig talent og kunne. Det er jo mange forskellige ting man skal kunne. Jeg synes jo at og det kan godt være det bare mig, men jeg synes jo at det er jo en helt anden pakke man skal bruge for at være dygtig beatmaker til at være en dygtig tekstskriver eller du ved, rapper. Så det at kunne favne så bredt sådan rent talentmæssigt, det synes jeg er imponerende, ja, sindssygt fedt. Altså mange af dem jeg lytter til er også mange som laver deres eget. Ja. Og ligesom selv har den der, altså udtrykket, det de sådan 100% hvad kan man sige, herre over. Ja. Altså nu hører jeg meget Suicide Boys. Ja. Jeg ved ikke om du... De siger mig ikke lige noget. SoundCloud rap.
Ja, okay, klart. Det er fra den tid. Der er 2015-16 stykker. Okay. Jeg sygt meget. Bones, Lil Peep og sådan noget. Ja, klart. Okay, cool. Det har også noget aggression, det der... noget af det der i hvert fald. Det har det i hvert fald. Ja. Altså, du skal tjekke Suicide Boys sang ud med Bones fra deres nyeste album. Ja, det var godt. Det er støvl i ansigtet. Okay, stærkt, man. Fedt. Ja. Men jeg føler også, at jeg får lidt udstillet min manglende musikkendskab i dag. En lille smule i hvert fald. Ja, altså, men det er også nogle... Altså, når det er SoundCloud, så er det også i hvert fald ikke lige i det allermest sådan... Nej, det er ikke sådan noget... Altså, Kanye eller Eminem eller sådan noget. Altså, Suicide Boys er... Jeg tror, de har 10 millioner lyttere. Okay. Og Lil Peep har 20, men han døde i 2017. Ja, det er rigtigt. Og det var sådan lidt, det var faktisk det, der gjorde, at jeg begyndte at lave rap og hiphop. Okay. Det var efter han døde, så var jeg sådan, så begyndte jeg at lytte meget til det, og begyndte sådan at, fordi jeg havde jo hørt Eminem og LOC før i tiden, og så genantændte det ligesom lysten til rap og hiphop, og der var bare noget der SoundCloud rap, der sådan, det der med at rappe om depression og tage sit eget liv og andre opløftende ting. Og stoffer og sådan noget. Det tiltalte mig bare sygt meget. Og så var jeg bare sådan, okay, jeg har jo altid været forsanger i metalbands. Cool. For jeg ikke kan spille nogle instrumenter. Og så var jeg sådan, okay, hvis jeg ikke... Fordi det var svært at finde nogen at spille metal med. Fordi at alle vil være forsanger. Og så sådan, det er lidt nemmere at være trommeslager. Ja. Der kan du spille i alle bands. Ja, det er klart. Der er altså trommeslager, dem skal man fandme... hvis du finder en trommeslager, så bare... hold ved ham. Ja, okay. Ja. Og så tænker jeg sådan, okay, så begynder jeg at lave min egen beats, og så gør jeg det. Det er fedt. Altså, fordi at jeg ligesom havde lysten til at bare lave et eller andet. Ja. Og så blev det. Og det synes jeg også er mega fedt ved hiphop, at man netop kan det der. Altså, at man kan beslutte sig for, at nu vil jeg gerne gøre det, og lave musik alene, ikke? Ja. Og gøre sig god derhjemme. Ja. Det er en sindssygt fed ting. Det er også det, der gør, at der kommer så mange dygtige rapper og dygtige hiphop-producer frem og alt i verden. Og ja, det er pisse fedt. Og jeg kan også godt lide at se sådan noget som, at du ved, danske producer, der lige pludselig har beats med på amerikanske projekter og sådan noget, fordi at, du ved, internettet jo også gør det nemt. Og, fuldstændig, ja. Så det er jo også sygt fedt. Det er jo med til at gøre det til en grineren og sådan, hvad kalder man det? Altså, du ved, det er en genre, hvor alle kan gå til den, hvis de gerne vil. Den er meget sådan accessible. Lige præcis. Altså, man behøver ikke at være vokset op i et hjem med klaver, for nu at sige det på den kliché-prægede måde, ikke? Man behøver ikke at kunne spille et instrument, og man behøver ikke at kende 10 andre, der også spiller instrumenter. Man behøver ikke blive enige om, som du siger, hvem der synger og hvem der spiller på trommer. Det er super fedt. Men det er også derfor, at som Marwan siger, der er flere rappers, end der er fans. Men de fleste rappers er også fans samtidig, så det er jo en god ting. Det går hånd i hånd. Ja, det er det. Ja. Hvad er så din nu nævnte du altså Loke Def var din favorit? Ja, altså ham og Kaleren, de er for hvad siger du, han hedder? Kale Allan. Kale Allan, ja. Kale Allan. Fra centeret. Kaleren, og han producerer, altså, eller undskyld, hans fætter Fede producerer, og han laver internationale, altså idiotisk fede beats. Fedt. Det kan ikke beskrives på anden måde. Man er nødt til at ryste på hovedet over, hvor sindssygt han er. Ja, fuck hvor fedt. Er der en kunstner, som du tænker, det her det er the new shit, og sådan gerne en lidt yngre kunstner måske? Igen, nu bliver det afsløret, altså du ved, jeg lytter så meget, altså måske er det fordi, at der går meget tid med også selv at lave musik, og også at, du ved, man har nået en alder, hvor, altså du ved, det er sgu ikke så meget sådan at orientere mig i nyere musik, desværre vil jeg sige, og når jeg bliver eksponeret for noget af andre veje, så kan jeg godt fordybe mig i det, men det er ikke sådan, at jeg lige har noget, jeg sådan er sindssygt... jeg kan ikke lige komme med et eksempel på det. Ikke nogen sådan uetableret... Hvad hvis det ikke skulle være rapper eller hiphopper? Hvis det bare skulle være alle genrer? Ja, okay, nu jeg kommer lige i tanke om, der Mark Billinger, som er fra Aarhus, som er flyttet til København. Han kommer med noget fucking heat snart. Det kan jeg godt love dig for. Og det er sådan rap hiphop? Det er rap hiphop, ja. Og det er sindssygt. Jeg tror, han bliver stor, og jeg synes, man skal lytte til ham, når han kommer. Og man skal også se ham live, fordi han er fucking fed live også. Fedt. Ja, og så alle mine homies jo, jeg skal nok lade være med at sidde og læse dem op. Der er mange. Ja, der er nemlig mange, fordi altså når man har lavet hiphop og været en del sådan af hiphop-miljøet i år så lang tid, så har jeg bare nærmest kun hiphop-venner.
Hvordan kom du sådan ind i det miljø? Det gjorde jeg gennem Karim, min gode kammerat Søren Karim, som er allerede, altså man blev tidligt og begyndte også, altså i starten, da han var helt ung, gik han også med til freestyle arrangementer og lærte ham Lange og det der idiotsikker Rex at kende og kom bare til alle hiphop jams, og når bare man gør det i Aarhus, dengang der var der lidt flere end der er nu, når bare man gør det, så kommer man ind i sådan en, i miljøet, det gør man simpelthen bare, der skal man bare dukke op. Ja. Og så bliver han pisse dygtig, Karim, er han jo stadig helt vildt, og derfor så bliver man taget endnu længere ind, og der er nogle af de andre, der vil lave musik med ham og sådan noget, og så kommer jeg og hænger lidt ud, og forstår du, hvad jeg mener? Så jeg skylder meget, helt vildt meget til min makker Karim der, i forhold til både at jeg begyndte at rappe, og også den måde jeg rapper på, men også at man er en del af hiphop-miljøet og sådan noget. Han er på mange måder sådan en, virkelig en vigtig skikkelse, sådan i hvert fald i min hiphop, hvad skal man sige, hobby, eller nej, hvad skal man sige, mit hiphop-liv. Ja. For at sige det på en latterlig måde. Så skud til SK. Ja, for satan. Så jeg synes, det er rigtig fedt, det der med, i hvert fald med hiphop og rap, at sådan som du fortæller det, altså det er sådan, at det er mere sådan, okay, jeg kan godt lide rap og hiphop, jamen så møder vi op, og så kan det være, at man prøver at freestyle, eller man prøver at rappe ind over et beat, eller man prøver selv at lave et beat, og se, jamen, altså, det synes jeg er mega fedt. Jamen lige præcis, og også, der er jo altid plads, når man laver hiphop-musik, så er der også altid plads til en urutineret rapper, og så kan man lige vælge at mute det bagefter, hvis det er nummer, man gerne vil udgive, eller sådan noget. Ja. Og det er også sådan, altså sådan, jeg har også været med på nogle ting, mens jeg er super urutineret, hvor det selvfølgelig bliver det slettet, eller det er nogle numre, der slet ikke bliver til noget. Ja. Men det er bare mere det der med, at både fordi, at der er noget, fordi det er demokratisk på den måde, at alle ligesom kan gå til det, og så også fordi, at det overhovedet ikke, det tager jo ikke lang tid at indspille et vers og sådan noget, forstår du? Nej. Så det er bare sådan en nem genre at komme ind i, på alle tænkelige måder, hvilket er fedt. Ja. Nu kommer jeg til at tænke på artwork til Stål-albummet. Ja. Hvem har lavet det? Jamen, der er ikke rigtig noget endnu. Altså, der er ikke noget endnu. Det skal vi også til at finde ud af. Lige nu, til at begynde med, så er Static, han gav også noget der, men han har lavet sådan et kloakdæksel. Fedt. Ja, hvor vores navne ligesom står på og sådan noget. Det er lidt grineren. Nice. Ja, de er jo lavet stål. Så kunne man jo faktisk med LP, så kan man jo lave en picture disk. Præcis, det har han også snakket om. Det var mega fedt. Ja, med kloakdæksel, der man lige putter man en kloakdæksel på plade eller pladespilleren. Ja, det kunne være ret sejt. Ja, det kunne være mega fedt. Ja. Så det har vi også overvejet, men det er sådan nogle beslutninger, der kommer i den nu her, i den nærmeste fremtid. Ja. Nice. Ja. Ja, der er mange ting, man lige pludselig skal tage stilling til, udover hvad der er dobbeltrimer på Fuck Politiet. Ja. Hvordan har du det med sociale medier? Ja, ikke særlig godt. Altså, men overhovedet, altså ikke særlig godt. Jeg kan ikke så godt lide det, og i det hele taget så, altså du ved, det lyder krukket det her, ikke? Men du ved, jeg nyder virkelig at spille det, jeg har lavet live. Det kan jeg godt lide, især fordi, at du ved, jeg føler, at jeg er stolt af det, og så vil jeg også gerne vise det frem. Ja. Men jeg vil ikke sige, at jeg er sådan en, der sådan er en entertainer på den måde, at det er vigtigt for mig at stille mig frem. Tværtimod, du ved, det var også, da jeg begyndte at spille, der var det fucking nøje. Altså det var så nøje, det var virkelig noget, der skulle overvindes. Og det er det så blevet, du ved, forstår du, hvad jeg mener? Så kan man øve sig rigtig, rigtig meget, så man eliminerer muligheden for fejl, og så begår man en lille fejl, så går det op for en, at jorden går ikke under på grund af det, og på den måde, så chiller jeg meget mere med det nu, og nyder det også 100%. Hvilket er også noget, man sådan kan bruge i sit privatliv, det der med, at man, altså du ved, når man ikke har nøje, altså du ved, nøje over at stille sig lidt frem en gang imellem, det er jo positivt, men ellers så i det hele taget, så har jeg ikke behov for opmærksomhed, og jeg synes, at musikken skal tale for sig selv. Jeg ved godt, det er sådan lidt at spille fallit i den måde, som musik er lige nu. Men igen, du ved, forstår du mere, jeg laver jo også noget, jeg ser det i hvert fald selv som sådan lidt obskurt. Det er ikke noget, der sådan, det er ikke noget, der favner bredt nok til, at det er vigtigt at sprede det ud, helt vildt meget ud på sociale medier. Men ud af det, så skal man dele, når der er shows, og man skal dele, når man laver noget og sådan noget. Det gør jeg selvfølgelig 100%. Men jeg har en sådan lidt generet social media presence, hvis man må sige det på den måde. Ja, jeg laver musik, og jeg laver podcast og alt det her for min egen skyld. Ja. Og det føler jeg også sådan, at det bliver man simpelthen nødt til. Man skal gøre det for sin egen skyld. Hvis der er nogen, der kan lide det, så er det pissefedt. Enig. Og det der med at komme ud og spille koncerter og dele det, man har indspillet, er også rigtig fedt. Det er lidt dobbelt, fordi at jeg laver musik for mig selv, men også lidt for andre nogle gange. Fordi at det, jeg laver
det laver for mig selv, det er jo sådan en selvterapi, når jeg skriver mine tekster. Og vil jo elske, hvis der er nogen, der sådan kan få noget inspiration og føle, at de ikke er alene med deres problemer. Hvordan har du med dine tekster på den måde? Ikke på samme måde. Også fordi jeg tror ikke der er noget af det der. Altså du ved, nu har jeg prøvet det her jo nok forgæves der med at prøve at beskrive min lyd, men der er rimelig meget sådan opgivenhed og sortseende. Altså du ved, men jeg synes måske direkte, at hvis man har det dårligt psykisk, så får man det i hvert fald ikke bedre at lytte til mig. Eller det ved jeg jo ikke. Det skal jeg jo ikke gøre mig klog på. Men det er i hvert fald nogle gange lidt deprimerende ting jeg siger, i stedet for at snakke om depression, hvis det giver mening. Men det er jo altså. Ja, det er jo selvfølgelig forskelligt fra person til person. Men det der med, at der er en, der står på en scene og rapper pissefedt og på et pissefedt beat og så snakker om de her svære ting her, det kan faktisk også hjælpe en. Det kan hjælpe lytteren. Ja, okay. Det gør det for mig i hvert fald. Ja. Fordi så føler man sådan, okay, jamen nu snakker han for eksempel om noget depression eller nu snakker noget sortseer. Ja. Men så føler man sådan, okay, jamen sådan har jeg også haft det. Ja, okay. Og det er okay at have det sådan. Ja. Og det er altså det skal normaliseres noget mere. Ja, klart. Det kan jeg godt følge. Ja. Så jeg fordi at jeg har nogle af mine tekster, altså på min første EP Nekrolog 89-23, fordi jeg er født 89 og dør i 23 eller okay. Dør. Ja. Det var meget dystre tekster, og der var mange der sådan, du glorificerer selvmord og sådan noget, og så var jeg sådan, ja, det. Men så igen, det er jo noget jeg havde brug for at komme ud med. Ja. Og hvis der er nogen der ligesom lytter til det, som har haft det på samme måde som jeg har haft det, så er det sådan, okay, men så er der også noget hvad hedder det, altså noget sammenhold, noget det der med at normalisere og aftabuisere, det med at have det skidt, synes jeg er super vigtigt. Det kan jeg godt følge af. Det var en blind vinkel. Altså det har jeg i hvert fald ikke lige tænkt over. Og det har du jo ret i. Og det er jo også hvad kan man sige? Det siger jo også, at musik kan mange forskellige ting. Altså ved man kan man kan ligesom respondere på det på forskellige måder. Ja. Og der er jo så mange. Ja. Der er jo nok noget for alle-agtigt på en eller anden måde, gemt forskellige steder. Så det kan jeg godt følge det der. Det synes jeg er optur. Det giver mig faktisk lidt optur at tænke over det. Ja, fordi at det er mere også bare det, man taler om det i sine tekster, det åbner også op for samtalen om det. Ja. Ikke forstået på den måde, at nu skal man begå selvmord, men det der med, at det er okay. Det hele er okay. Ja. Jamen det er rigtigt. Om du så laver en sang om en brødrist, eller om at ryge vape, eller om du rapper om at tage dit eget liv, eller whatever, eller altså det synes jeg bare personligt er vigtigt. Ja. Og det der synes jeg er fedt med rap og hiphop, det er jo, og det er også derfor jeg rapper på dansk, det er jo for at gøre det mere personligt og mere, altså jeg kan udtrykke mig. Jeg er bedre til at skrive på engelsk, men det bliver meget mere råt, når det er på dansk som mit eget sprog. Ja. Jamen det tror jeg er meget normalt. Det er jo der er mange der har skrevet på engelsk også, men det er bare noget andet, når det er ens modersmål. Det er jo det der med, det er jo et pisse lille sprog, dansk også. Yeah. Der er 5 millioner der taler det, hvor engelsk der er jo bare så mange flere ord. Du har bare altså flere ord du kan få til at dobbeltrime. Men der er flere måder at sige fuck politiet på engelsk end der på dansk. Præcis. Altså. Præcis. Og der er så også flere der bruger det, ikke også? Der er også flere man kan ende med at uden at man gør det med vilje at komme til at kopiere eller sådan noget. Yeah. Men det er rigtigt. Men jeg har altid været på dansk, fordi at det er og både fordi jeg ikke er super god til engelsk eller ikke jeg kan sagtens tale engelsk, det er slet ikke det. Det er bare, forstår du hvad jeg mener, det er ikke sådan, jeg lyder ikke som en amerikaner, hvis jeg begynder at prøve at rappe på det i hvert fald. Nej. Det er lidt mere Willy Søvndalsk. men og med ens modersmål, som man er fortrolig med på en helt anden måde, der bliver det bare noget andet, helt sikkert. Det er jeg meget enig i. Og så jeg får meget ud af at læse bøger. Jeg kan godt lide litteratur, det har sådan altid lidt kunnet. Ja. Hvad er din yndlingsbog, du har lige læst her for nylig?
min yndlingsforfatter, det er Vladimir Nabokov, som jeg er helt vild med. Før det var det Knausgård, men da jeg læste Lolita af Vladimir Nabokov, der blev jeg helt blæst væk. Og det er jo en bog, der handler om noget lidt... altså, den er problematisk, fordi den handler om en... Jeg ved ikke, om man kalder det et hebefil, du ved, men det er i hvert fald en voksen mand, der er forelsket i en 12-årig pige. Og det er problematisk, men den er skrevet så... og det synes Vladimir Nabokov jo også. Det er ikke sådan, han glorificerer det her. Nej. Men den er bare... den er så godt skrevet, altså prosaen er så poetisk, at det er helt vildt. Altså det kan jeg virkelig godt lide at læse sådan noget. Ja. Jeg har kun set filmen. Ja, det er Kubrick-filmen der. Ja, Lolita. Ja. Var det Kubrick, der lavede den? Ja, det var det. Wow. Jeg har ikke set den endnu, det vil jeg. Men det er virkelig en fed bog. Du bør også læse den, hvis du er til at læse bøger selvfølgelig. Jamen, jeg har lige startet en bogklub. Okay, fedt. Så jeg vil også gerne læse noget mere. Og jeg elsker at læse, altså jeg kan godt lide at læse. Jeg kan godt lide Neuromancer af William Gibson. Klart. Sådan 80'er sci-fi er jeg rigtig vild med. Spændende. Og har også læst noget, selvfølgelig Stephen King også. Ja, klart. Og så Slaughterhouse 5. Yes, Vonnegut. Ja, lige præcis. So it goes. So it goes, ja. So it goes. Men ja. Fedt, mand. Men finder du inspiration, sådan, når du læser bøger til dine tekster? Nej, ikke rigtigt. Det har jeg nemlig også stusset om. Det tror jeg ikke, jeg gør. Til gengæld så, når man læser bøger, så sætter du dig ligesom ind i en anden persons tanker på en super god måde, hvilket det var givende. Du ved. Jeg tror også, man... det kan udvikle altså på en sympati, og udover det, så tror jeg bare, det er berigende at se, at der er andre forskellige måder at tænke på. Og udover det, så bliver, altså jo mere man ligesom bliver... Du sidder jo og læser en masse ord, forstår du hvad jeg mener? Det er i hvert fald ikke noget, der skader for ordforrådet, og at man lige kan hive det rigtige ord op, når man har brug for det. Men det er slet ikke sådan, at det er noget, jeg går direkte ud og bruger i tekster, eller føler mig så inspireret af, at nu skal der laves et nummer om det. Det er det ikke. Okay. Så er det mere på sådan en underbevidst måde, at det dukker op. Måske noget, ja, fedt. Læser du på dansk eller engelsk? Altså fortrinsvis dansk, også danske oversættelser, men du ved, for eksempel Lolita, den har jeg også købt på engelsk, som den er skrevet på. Ja. Og ellers så, du ved, jeg har jo lært deroppe på uni, at man skal helst læse på originalsprog, hvor man kan. Fordi forstår du, mener, det bliver bare medieret af en oversætter. Så det gør jeg da, men jeg kan bedst lide at læse på dansk, også fordi at jeg føler måske, det giver lidt til ens eget sprog, forstår du, hvad jeg mener? Ja, helt sikkert. Okay, sidste spørgsmål. Når du er 80 år gammel, og kigger tilbage på dit liv, hvad håber du så ligesom at kunne tænke på, eller kunne se tilbage på? Det er et fucking godt spørgsmål, du ved. Altså alene at blive 80 er en abstraktion. Det er lige om lidt. Okay. Men det ved jeg ikke. Altså det er et godt spørgsmål. Jeg håber, at jeg kan kigge tilbage på et liv, hvor man sådan har forholdt sig til livet med sådan en kompromisløs originalitet og bare været ægte. Jeg synes, ægthed er vigtigt. Ja. Ja, det tror jeg. Og ellers så... Ja, det tror jeg, det jeg vil sige der. Ja. Fedt. Det var Ruby Hører Stemmerne, mennesker bag musikken, med ålen for altid.